Hej og velkommen til Torborgs Dagbog. Det er den 16. maj, så det er lidt siden, jeg har snakket til dig. Jeg har sgu haft lidt travlt med en masse forskellige ting og sager, og ja, det skal der også være plads til. Jeg sidder faktisk som så ude i mit uh, badekar. Uh, I dag der er det lidt køligere, og uh, det er overskyet, men det er stadig forbandet smukt. Specielt naboen har sådan et rødligt træ, som er virkelig Hvilket smuk kontrast til Øresund, må jeg sige. Men øhm, nå ja, sådan er der så meget. Øhm, en af de ting, der er sket i løbet af sidste uge, som egentlig er noget af det sjoveste, det er, jeg ved godt, det lyder måske lidt latterligt, men øh, jeg har fået installeret mine øh, solceller fra, mit, øh, fra, fra det firma, jeg investerede i Amalo her. Og øh, først og fremmest var det eddermame vildt at se. Altså, de har sat to, to dage af til installationen. Jeg tænkte, at det er alligevel to dage for at montere omkring 50 kvadratmeter solceller, der skal der arbejdes hurtigt. Men de var faktisk færdige efter 6 timer eller noget, det ja, jeg fatter jeg stadigvæk stadig ikke. Nå, men det er også ligegyldigt. Men det sjove er jo så, ikke, at klokken er 6 øh, om morgenen, øh, 6.57, så den er faktisk næsten syv. Og det er helt overskyet. Og anlægget producerer omkring 150 watt lige nu. 150 watt, det ved jeg godt, det er ikke meget. Men det fede er, at jeg har fået installeret batteri, som er blevet opladet i går. Det vil sige, at når jeg tænder kaffemaskinen, så er det batteriet, som tager over. Så på den måde er det jo egentlig meget stedigt. Men en af de ting, jeg, jeg går og, og, og tænker over i øjeblikket, det er jo, jeg har jo med vilje fået overdimensioneret mit anlæg ret voldsomt. Forstået på den måde, at i går producerede jeg 44 kW, og i forgårs øh, producerede jeg 50 kW. Altså, i, løbet af sådan et, et, forår her, bruger jeg ikke så meget strøm i løbet af, af døgnet, selvom jeg har en, en udspag, og jeg har en varmepumpe, og, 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 og jeg har en elbil. Jeg, så meget, altså, altså, hvis jeg kørte meget med en elbil, ville jeg jo sagtens kunne bruge det, men jeg kører ikke specielt meget. Jeg tager jo tog ud det meste af tiden, så det er faktisk ikke så meget så altså, stort et, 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 et kørselsborg, jeg har. Så kan du sige, hvorfor installerer du så 26 paneler, og hvorfor er det, du er ved at bestille 16 til, fordi det er faktisk fordi det, det virker jo vanvittigt øh, at, at, at overdimensionere. Men det, der er, det, der er i det, det er, jo, det er jo ikke så meget, hvad anlægget kan producere øh, om sommeren, når solen skinner, fordi det, problemet er jo at lidt varmepumpen øh, kører jo ikke rigtigt om sommeren. Øh, min udespag bruger ikke specielt meget strøm, fordi der er varmt udenfor. Så har jeg jo kun elbilen tilbage, jeg gamer -computer og gamer og lys, og ja hvad mit hus ellers bruger af alt muligt forskellige halvøje. Men det er, jo ikke så, det er jo ikke så meget, så praktisk talt kan man sige, har jeg, er jeg i gang med og har jeg og har jeg dimensioneret mit anlæg alt for kraftigt til, til hele den tid? Det der ikke er mange der tænker over, det er at man skal jo prøve at dimensionere det til den tid, hvor det er lidt mørkere. Og jeg går klar over, at selvfølgelig kan mit anlæg her ikke drive min varmepumpe til vinter. Det giver næsten sig selv. Altså Når det er vinter, så bruger jeg ja, omkring 100-110 en, en kW om dagen. Uh, og det kan en, en, en et solcellanlæg jo slet ikke producere den størrelse man kan have på et almindeligt hus, så den er jeg helt midt på. Så jeg går klar over, når vi snakker december, januar, februar, og sikkert også en pæn del af, af november, jamen så er du måske ikke lige der, uh, og det er så klart, at, at det koster mig sådan en del, men det vender, jeg, det vender jeg lige tilbage til, fordi det kan man faktisk godt lave lidt om på. Men det jeg dimensionerer det efter, det er jo selvfølgelig, at jeg også i uh, august, september og måske oktober og så i Ja, i en del af marts, altså april, maj, mere eller mindre selvforsynende. Øh, det er jo ligesom det, der er sjovt. Og, og selve solcellepanelerne er egentlig ikke det, der er det dyre. Altså det, der er det dyre, det er jo at få håndværkerne ud, og det er inverteren, øh, og det er alle de andre ting, elektrikerne, der skal ud og tilslutte det til tavlen, og du skal tilslutte den forsynningshaløje og alle mulige ting. Mange af de der udgifter, det er jo sådan lidt de store, at alene koster rundt 18.000 kroner, ikke? så det er jo en pæn del af installationen. Selve panelerne koster ikke, men jeg mener den 1.800 kroner stykket eller noget i den stil. Så man får 20 eller 30 paneler op. hvis man kigger på den samlede regning, så gør det faktisk et væsentligt mindre indhug. Så hvis du nogensinde skal have solceller også, så prøv lige at tage det regnestykke og du ikke bare skulle overdimensionere det øh, ret meget, fordi det er, igen, det er ydersæsonen, det er sjovt at have den ekstra kapacitet. Men det bliver sjovt at se til, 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 til efteråret, hvor meget hvordan det kommer til at fungere. Den anden ting, der er meget interessant, det er det der med at tilslutte batterier. Det, har jeg har gjort indtil videre, det er bare et lille 5 kW batteri, det er jo lidt ligegyldigt, kan man sige. Det kan udjævne lidt, øh, lidt her, det er, hvis der går øh, en, en skygge for solen øh, og så osv. Den er helt mere på, men det er egentlig mere for at prøve det. Det der er min plan, det er at købe en elbil, det bliver nok ikke i år. overvejer at købe lidt en Fisker med et 100 kW batteri, men jeg skal lige se om lortet virker først, om en Fisker en kan levere noget, der rent faktisk kan kan du. Øh, men Fiskers øh, elbil udmærker sig ved at være en af de få elbiler, der faktisk ikke blot kan lades. Øh, det er jo meget rart, når man en elbil, men den kan faktisk også bruges som noget batteri. Og det betyder, at øh, i princippet kan jeg slutte min bil, den bil, til mit hus. Og så har jeg et 100 kW batteri. Øhm, og det betyder, at... Øhm, nu skal du lige følge med her. Nu begynder det at blive interessant. Øh, det man så kan gøre, det er, at man har et anlæg. Øh, hvis man så har Huawei, øh, de har et, en, en AI-agent, der Emma, der er i beta lige nu. Jeg har ikke prøvet den endnu, men det bliver, det bliver meget interessant at, at prøve den af. Det der er ideen, det er, at den hele tiden laver en projection på, hvor meget strøm skal du bruge i morgen? Øh, hvor meget strøm vil solen generere? Og så går den ind og, øh, og vurderer, om solen vil give dig nok. Og hvis solen ikke giver dig nok, så går den ind og regner ud, hvornår på døgnet det billigste at oplade batteriet, altså ud fra elprisen. Så lader den øh, elbilen, øh, eller det batteri, du har, eller hvad ved jeg. Og øh, når du så skal bruge den, så er det selvfølgelig ærgerligt, hvis du er ude og køre lige der. Men altså, sådan, at, sådan at det er det jo et eller andet sted. I det ene er vel også, at A1 kan regne lidt på, hvornår du plejer at køre, hvad du plejer at gøre hele ideen er, at, at AI-motoren ligger og prøver at finde ud af, hvordan den billigst kan holde dig kørende. Og det vil sige, at jeg har det lille batteri, den kan for eksempel holde mig kørende øh, og, om, om sommeren, nemt nok mellem 17 og 21, hvor øh, solen er på vej ned, men stadig giver mig noget, men så kan den supplere, så når jeg tænder mit komfur, min ovn og andre ting, og så jeg så de 5 kW cirka, kunne holde mig kørende hen over det. vil hvis ikke, jamen, så kan elbilen så levere det, der skal til. Og når så klokken bliver efter 21, og solen går helt ned, jamen så, så er ideen lidt, at min elbil så kan holde mig kørende indtil et eller andet tidspunkt, måske hele natten, hvis det skulle være det. Og hvis den så opdager, at hey, strømmen strøm er meget billig, fordi nu blæser det, eller der er ikke så mange, der bruger noget, jamen så lader den elbilen fra, fra nettet på det tidspunkt. Alt det der, det er noget, der er næsten alt sammen er op at køre nu. Der er også for andre brands, tror jeg, danske Solta, det er sådan en batterifirma, øh, har et batteri, der kan de der forskellige ting. Problemet er bare, når man køber batterier, de er så sindssygt dyre. Altså et 5 kW batteri koster omkring en 20-25.000 kroner. Det er jo vanvittigt meget, kan man sige, øh, når man kan få øh, en fisker. Så hvis jeg forstår en fisker med 100 kW batteri for omkring 400.000, så må jeg prøve at regne på det. Ikke? Det vil sige, at, at i princippet, så hvis du skal købe batterikapacitet til solcelleranlæg, så hvis et så vil et, et, 100 kW batteri vil koste omkring en, ja, en 400000 kroner, altså ved tro noget af den stil. Øh, og så er det jo meget sjovere et eller andet sted at få en bil med i købet. Så nå, men alt det, der, ja, altså det, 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 er lidt nørdet, men det fandt også meget skægt. Jeg, jeg tror helt klart, at det er en del af fremtiden. Uh, indtil vi får noget uh, atomkraft, eller, eller vi på anden måde i vores samfund finder ud af, hvordan vi kan lære al den strøm, vi laver. Fordi i Danmark, der uh, producerer vi jo mere strøm, end vi kan bruge, når solen skinner, og, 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 og det blæser. Men vi skal også finde ud af, hvordan vi kan lære det. Jeg ved godt, det er jo hele det der med power to x, altså, hvor vi har de der vindmølleparker, så når de overproducerer altså producerer mere, end vi kan bruge, så bliver det hele lavet om til brint. Og så har vi det som brint, og når vi har det som brint, kan vi jo bruge det til for eksempel at lave det om til el igen. Øh, vi kan bruge det til øh, højst sæsonligt og lave flybrændstof, øh, og så videre, og så videre. Så på den måde, det er det, der hedder Power to X, og det er det, der er så interessant med de der vindmøllebarker. der nogensinde bliver en god forretning eller ej. Det skal jeg ikke gøre mig klog på. Jeg er hverken ingeniør eller økonom eller noget som helst andet, men tanken er egentlig meget fed. Det, der er udfordringen lidt, det er jo, at hver gang, og det er jo også det samme med et, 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 et batteri, til et, et altså det batteri, jeg har her. Altså, når man lader batteriet op og aflader det igen, så er der også et tab. Jeg ved faktisk ikke præcis, hvad det er, men man er ikke der omkring 30 eller et eller andet den stil. Så når man køber billig strøm om natten, for eksempel, så skal det ikke bare være 30 billigere, eller hvad det nu er. Det skal faktisk være væsentligt billigere. Men det er jo også faktisk sådan, det er. Det er jo ofte om natten, at det faktisk gratis, eller næsten gratis, og bruge strøm. Altså, så det er klart, at så koster det 1,5-2 kroner kilowatt om dagen, og så koster det, lad os sige, 25 øre om natten altså gør det jo ikke noget, der er tag på 30 procent, for eksempel. Ikke? Og det er det, der gør den der intelligente batteristyring uh, utrolig uh, interessant. Nå, det var bare, jeg, jeg nørdede lidt ned i, jeg lige ned i tingene lidt. Jeg skal lige prøve at se, hvor meget den producerer nu, uh, fordi det kunne være meget sjovt at lige se uh, nu, nu. Ja, så kan du sige, gået fra 150 W uh, watt til 300 watt. Ikke? Så mens jeg har siddet og snakket her i, i, 10 minutter, så har vi fordoblet kapaciteten i, uh, i, uh, i, uh, i, min, min sovesal. Det er sgu meget, uh, meget sjovt. Nå, men øh, det var egentlig ikke så meget, det vi ville snakke om. Nu er det bare for at give et indblik i, hvad der lige har optaget mig lidt her. Jeg synes, det har været øh, lidt halvspændende. Og så har jeg også været lidt optaget af, af salget af min bog, som kører godt. Min, øh, øh, min lederbog er nu, hvis man kigger på e-bøger og, og alting, er solgt i mere end 10.000 eksemplarer. Det synes jeg det er egentlig er meget fint. Og en lille ny bog, det er omkring 5.000 den der. Men jeg kan aldrig huske hvad den hedder. Skab din egen succes var det vist. Den er faktisk også solgt rigtig godt. Lige over 5.000, hvis man tager lydbøger, lytninger og alle mulige andre ting og sager med. Men bestseller i Danmark, eller omkring 2.000 solgte eksemplarer. Så det er jo egentlig meget fint. Der bliver ikke solgt så mange bøger i Danmark, når der kommer så styrket egentlig. Nå, men det jeg egentlig ville snakke lidt om, det var sådan lidt hvordan man optimerer sin forretning. Og der vil jeg tage udgangspunkt i min kone, Janne. Som jo, øh, som jo har øh, hotellerne på Bornholm. Og jeg synes faktisk, det hun gør, er, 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 er faktisk ret snedigt. Øh, fordi problemet er jo lidt, i Danmark betaler vi ufattelig meget for arbejdsløn. Øh, og det som er det er, og det er der mange årsager til. Blandt andet betaler vi jo nogle af verdens højeste skatter, og nu skal det ikke blive en diskussion om, hvad vi bruger dem til, og hvad vi betaler, bla, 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 fordi det, det er en helt anden podcast. Men faktisk er bare, at, at vi i Danmark har nogle af verdens dyreste medarbejdere, på grund af, blandt andet på grund af skatten. Og så, øh, så man kan sige, at den måde, man kan tjene penge på i Danmark, det er blandt andet øh, ved at, at, at automatisere, automatisere så mange processer som muligt. Uh, og det er noget af det, jeg går op i i alle de forretninger. Altså, jeg går ikke ind i at købe mig ind i en forretning, uden jeg kan se, at man kan optimere en masse processer. Du kan måske huske med at Marlo, jeg tror, jeg har nævnt det før, og snakke om, hvordan vi har optimeret processer i den forretning. Altså ved, at, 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 at kunderne selv går ind og og, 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 laver deres eget tilbud, og opfølgende mails, der beder dem om at lave videoer, af ditten og daten og bla bla bla. De kan selv booke håndværker den dag, de har lyst til betalingsprocesserne er automatiseret, du betaler med Dankort øh, osv. Og, og så videre, så, videre. så vi, vi, vi går ikke ud og giver tilbud, vi ligger ikke og sender opkrævninger på beløbene, vi følger ikke op på de forskellige ting, for hele processen fra tilbud til, til drift er faktisk næsten fuldt automatiseret i dag. Det er fuldstændig det samme. Vi har alle processer i den forretning, så øh, det er altså lige meget, hvor, hvor, hvor lille en proces den er. Ja, det, så vil vi hellere investere en uges programmeringsarbejde for at fjerne måske 10 minutter om dagen, fordi der sker færre og fejl, og vi sparer mandskab, og ikke bare, at vi sparer mandskab, vi sparer også den del af mandskabet, der gør, at, at, at de utrolig kedelige ting, der skal laves der. Altså det, man kan automatisere, typisk ikke, der er særlig sjovt. Det, der er særlig sjovt at lave, ikke? Og lige nu, der sidder vi, som jeg nævnte sidst eller forrige gang, også omkring alt det der AI, hvordan vi forsøger at, at eliminere de kedelige programmeringsopgaver, de kedelige supportopgaver, de kedelige marketingopgaver osv. ved brug af AI osv. Nå, men det, der det, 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 det har jeg, så vidt jeg husker, det er ikke en del af. Men hvis det er mere lavpraktisk, kan man sige, hvad, hvordan er det, min kone har gjort det? For det første, så har hun købt to hoteller, der ligger tæt på hinanden. Og så kan man sige, det er jo en eller anden form for stortræsfordel, man får i det. Ikke? Man har jo kun en aftale med vaskeriet, ikke? og øh, hun har gjort det sådan, så hun har kun én restaurant. og øh, det vil sige, at øh, gæsterne på begge hoteller øh, spiser på den samme restaurant. Så den, der bor på det, der hed Terns før, det kan de vende tilbage til. De skal så bevæge sig 250 meter for at få deres morgenmad. Til gengæld så sidder de op på, øh, op på klippen med udsigten over øh, Østersøen og spiser. Det må man nok kalde et, et rimelig fedt upgrade. Øh, men, men ideen er, at øh, så i stedet for, fordi man vil gerne have en reception som kunde, så har hun en lille butik, der ligger mellem de to hoteller. Og øh, den, den, er så også samtidig reception for, for, for begge hoteller. det vil sige, at øh, hvis du i løbet af dit øh, øh, ophold øh, tænker, åh, oh, nu kunne det skulle være rart at få, øh, hvad vi lagt sengetøj på, eller et eller andet den stil. og selvfølgelig lave en brush-off efter tre dage, ikke? Men, men, men hvis du et eller andet sted vil have et nyt håndklæde eller andet, jamen, så går du bare ned til butikken og siger, hey, jeg har, jeg kan få mit håndklæde. Og det gør et eller andet sted, hendes lille butik der, hvor de fleste butikker er gået hjem, jamen de lukker efter sæsonen, og det vil sige, at det er sådan en gang i august, jamen så er hun faktisk åbent øh, fra, jeg tror det 1. marts til, til, til 24. I, i, i 12. Fordi de samtidig agerer øh, reception for, for hotellerne, og det er så også de piger under ståen dernede, som tager telefonen, og de ringer, folk ringer for at spørge om ting og sager. Det er jo klart, det er jo nogen, hun prøver at eliminere så meget som muligt. Altså, der er ikke noget så dyrt som telefonsamtaler. Det er så vanvittigt dyrt. Der er kun én person ad gangen, der kan sidde og snakke med en person. Så er det meget bedre at chatte, fordi der kan man sidde og snakke med fem-seks ad gangen, og endnu bedre, hvis folk har den information, de skal have, ved at man har udformet sine tekster på sit website rigtig godt, man har lavet en rigtig god FAQ, og nogle gode vejledninger, nogle gode mails, der kommer i, i, i passende mængder, som forklarer præcis, hvordan hele forløbet skal være. Så man kan sige, at hun har sparet en reception i begge hoteller. Og det, det er klart, det giver jo en vanvittig besparelse, fordi en reception, øh, der skal være åben, lad os sige, den skal være åben fra klokken 7 om morgenen til klokken 9 om aftenen, jamen så kan du sige, hvis det er 7 syv til 7 det er 12, 13, 14, det er 14 timer. Det vil sige, det er to fuldtidsmedarbejdere i løbet af sådan en dag, der skal stå det op. Og de fuldtidsmedarbejdere skal jo også på ferie og alt muligt andet, så en, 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 og, og, og er syge og sådan noget. Så det er faktisk tre til fire fuldtidsstillinger, hun sparer ved at, øh, ved at øh, have receptionen i, øh, i, i, i butikken. Uh, og det kan man sige, det, er jo, det kan man jo selv regne på, uh, hvad, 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 det koster. Uh, så uh, har hun optimeret processerne, og det vil altså sige, at uh, når uh, rengøringspersonalet har været på uh, altså, så har de en iPad med, og på det, der bruger hun et system, der hedder som er sådan et uh, cloud-baseret hotelsystem, som er utrolig nemt for personalet at sætte sig ind i, og som i den anden ende også er bookingssystemet til kunderne, og det er bare fantastisk godt lavet. Det er meget, meget, meget nemt for kunderne at booke øh, og, og lave reservationer. Og det gør, at der er meget få, øh, meget lidt support i forhold til det at reservere værelser. Øh, det var kriteriet, da vi valgte det, da vi brugte nok en måned på at teste alle mulige systemer. Næsten alle systemer kunne meget mere, men de var meget mere kompliceret at booke med. De var ikke særlig pænt visuelt for kunderne, så det var ikke særlig... Det var ikke særlig appetitligt, og det skulle man altså huske. Altså, bookingsystemet er jo en stor del af vinduet. Øh, ud mod øh, markedet, så hvis man kommer ind, og så er, der, altså, altså, så er det grimt sat op, så får man jo også en rigtig dårlig øh, fornemmelse af, af hotellet. Og så er det klart, så får man en dårligere konvertering i forhold til fra, fra besøg til, til, til booking. Altså det har været en, en meget stor del af, af, af udvidelsen, men samtidig jo også den del for personalet. Øh, for, for eksempel, hun har en uh, iPad, øh, hvor er kan se rengøringsdelen. Øh, og det gør bare det utrolig nemt. Så man kan sige, at det er fuldstænd fuldstændig automatisk. Hun har sat op, hvad skal der ske med de forskellige værelser i løbet af intervaller, det vil sige hver anden måned eller sådan noget, der dukker et værelse, eller jeg tror måske efter x antal overnatninger, sådan er det vist. Jamen, så kommer man op til rengøringspersonalet, ikke? Og i okay, dag, der skal du også lige gå ind og tjekke alle fugerne, for eksempel, du skal rense afløbet. Øh, du skal sådan og sådan og sådan. Ikke? Sådan, så der er en vedligeholdelsesplan på alle ting. Altså en ting er, når rengøringspersonalet ring kommer ind, at så er der en liste af de ting, der skal laves i hvilken rækkefølge, så er det mest optimeret. Altså det må tage, jeg mener det er 19 minutter at rengøre et hotelværelse altså, i gennemsnit. Og en, en, 11 minutter mener jeg, hvis det bare skal vendes. Altså det vil sige, at, at mens kunderne er der, ikke? Altså, eller hvis de, hvis de er der i en uge, skal de jo du øh, ved, en ny håndklæde og stå lige et, et, par gange i løbet af turen der. Ikke? Og, og det tager så omkring 11 minutter. Og det er sådan en det er, sådan en, det, det er sådan en standard for, for, for hoteller, alt efter hvor store værelserne er. Det er der, vi, vi ligger omkring. Men det, for at kunne klare det på den tid, og ikke overstrække personalet, jamen, så skal der være den rigtige rækkefølge. Det nytter jo ikke noget, for eksempel, at du støvsuger hele værelset, så tør du støv af bagefter, fordi så, ja, så falder støvet ned på gulvet. Bare for at tage et eksempel. Ikke? Og, og der er en rækkefølge rundt i værelset, der er mere effektiv end anden. Så, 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 så det er det der med at lave procedurer for alting, så når du skal oplære folk, jamen så tager det så kort tid som overhovedet muligt, fordi der er en procedure for best practice på, hvordan gør man det her smartest. Øh, og så er der en vedligeholdelsesplan for alle værelserne, sådan så at der er en daglig rengøring, så er der det at vinde et værelse, som jeg snakkede om før, men så er der også det at, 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 at sikre sig, at, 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 at afløbet ikke er stoppet, at, at bruserne er afkalket, og alle de der forskellige ting. Alt det der er automatisk. I det øjeblik, at rengøringspersonalet er færdigt med et værelse, så klikker de og det betyder, at værelset bliver frit igen. Uh, det er klart, hvis der er nogen, der har booket det, får de så en sms derefter med det samme, på, dit værelse er nu klar, det vil sige, hvis de nu uh, skulle tjekke ind kl. 15, eller hvornår det nu ellers er, det kan jeg ikke huske, og værelset er klar kl. 11, jamen så får de en sms kl. 11, dit værelse er nu klar, og du kan tjekke ind uh, nu, hvis du har lyst. Og det er jo en dejlig convenience for, for, for gæsterne, at... Uh, Ja, hvis de nu for eksempel har tænkt, at nu kører vi lidt rundt på øen og går og venter på, at vi kan få vores værelse jamen så får de en sms, og så kan de faktisk køre ind og aflevere deres bagage og køre videre ud, hvis de har lyst til det. Og I den sms står der også samtidig, hvornår der er morgenmad, hvordan det foregår, hvor det er henne, øh, der står, øh, hvor værelset er henne, øh, hvordan de får deres nøgle. Øhm, et, de får et øh, et øh, vagttelefonnummer, så hvis, hvis der er et eller andet galt, altså det kan være, at de får et ildebefindende, eller der, der er et eller andet med værelser, der ikke fungerer, jamen så kan de ringe. Enten kan de gå ned i receptionen, selvfølgelig, som ligger 200 meter væk, og tage en snak med pigerne dernede, som så selvfølgelig kan tilkalde noget hjælp, hvis der er brug for det. Eller der er en ikke hvor vi har en, en person, der får penge for at øh, at, at, at overvåge den telefon døgnet rundt. Øh, og det er så heldigvis meget sjældent, folk ringer. Men det kan være for eksempel, at de ikke kan finde deres værelse. Det kan være et eller andet, andet. Øh, hvad vi jeg som på en eller anden måde er, er, er presserende. Øh, så er meget marketing øh, automatiseret med Google Ads Facebook og Facebook så videre, osv. Så videre. Det vil jeg ikke bruge så meget mere tid på her. Så har hun øh, slået de to hoteller sammen. Før var det to forskellige hoteller. Nu har hun taget en god del nede på Terns Hotel og kalder den for Kleppen By. Det er simpelthen fordi, at Hotel Kleppen er en væsentlig højere standard end Terns, og nogle opgraderede hele forhuset på Terns, så det har faktisk et lidt bedre standard end Hotel Kleppen. Det er klart, at Hotel Kleppen ligger man direkte i klipperne ned til, til, til Østersøen, men øh, på Terns Hotel øh, ligger man midt i byen, og der er fordele og ulemper ved begge to. Flere værelser er også afsigt der, men man ligger meget mere centralt i byen, øh, men man har ikke den samme udsigt, øh, som man har på Klippen. Til gengæld er værelserne generelt lidt større, øh, og så er de helt nyrørende været. De er blevet super lækre med sådan en rigtig romantisk tapet og høje paneler, og øh, ja, alt har hun gjort ved det. det hun har virkelig gjort det flot, altså, og lige fået sat nye billeder i. Så hvis du vil se det, så skal du bare gå ind på øh, Hotel Klippens hjemmeside, øh, og så, så kigge på de værelser, der hedder øh, by. Så til det der måned og adskilt det på. Så resten af Terns hedder nu ikke Terns Hotel, det hedder Hostel. Og det betyder, det er meget tydeligere for folk at sige, okay, når du går på Terns hostel, så ved man, at når ja, det er et hostel, det vil sige, det er køjesenge, øh, og det er bad på på gangen, og sådan er det er selvfølgelig tydeligt beskrevet, hvor før i tiden, når vi kaldte det Terns Hotel, så er der folk, der blev skuffet over hostelværelserne, selvom de var tydeligt beskrevet, så er det en anden forventning til et hotel. Og det måtte vi jo bare tage til efterretning, så derfor hedder den forreste del af Terns Hotel nu, Hotel Kleppen By, og resten hedder Terns Hostel, og stille og roligt efterhånden, som hun tjener pengene, jamen så vil hun inddrage flere og flere værelser til øh, til, til by, og på et tidspunkt er Terns branded højst sandsynligt døg. Um, og det betyder også, at hun allerede har planlagt, at restauranten oppe på Hotel Kleppen skal udvides til det dobbelte, øh, kommunen er søgt osv., så, så når efterhånden som hun laver værelserne der, på et eller andet tidspunkt, jamen så har vi ikke plads til morgenmaden deroppe, og så, øh, øh, og så skal vi ud, udvide restauranten, sådan, så vi kan blive ved med det. Og igen, så er det kun én restaurant i stedet for at to restauranter. For igen er det spørgsmål personale. Og det, hun har gjort, det er fandme også smart. Hun har fundet en forpagter til restauranten, et sødt ung par, øh, som, som, som nu bor på Bornholm, som, laver, øh, som, som kører morgenmad til vores gæster fra syv til 10. Og klokken 10, så går de over til at servere almindelig brunch for, for, hvem, der nu ellers er på øen. Og så kører de frokost til klokken 16. Og det vil sige, at i stedet for, at hun skal have personale og stå op der og præber og lave morgenmad, og, og igen står du der. Altså, vi bor jo i Skotsborg, men har et hotel i, i, i Gudhjem, så hvis nu for eksempel øh, øh, hvad der, personen, der laver morgenmad, bliver syg, jamen, så er der ikke meget, vi kan gøre herfra. Så, øh, det vil sige, at man skal have en redundans og alt muligt andet. Så på den måde, så er det jo fint at udlicitere det til, til det par, der også har deres personale, fordi hvis en af dem bliver syg, kan den anden altid, osv. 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 Og på den måde, så får hun en leje ind, og så betaler hun bare per måltid til hotellets gæster. Så det er også meget skalerbart. Og det vil sige, at hun har nogle meget lavere omkostninger i de øh, sløje måneder. Øhm hvor hun ellers også kunne være fuld personale eller andet sted. Om du laver morgenmad til en person, eller du laver morgenmad til 30 personer, selvfølgelig er der en forskel, men det betyder stadig, at der skal være minimum en person, der møder en og præber og gør klar og står og venter, fordi du ved aldrig, hvornår mellem 7 og 10 de kommer op og spiser, og du skal have kaffen varm osv. Og, så videre, og så videre. og det kan man så sige, at der har hun jo skaleret sine omkostninger, så hun har meget lavere omkostninger i de sløje måneder, og selvfølgelig meget højere omkostninger i de i de travle måneder. Men det, det, det følger hendes, øh, det kan man sige, det er rent likviditetsmæssigt, er det en, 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 rigtig, en, en rigtig god disponering. Og den restaurant, der så ligger på Terns, den er jo meget, meget tæt på at have lavet en aftale med nu. Jamen, det kan jeg ikke fortælle så meget mere om. Vi håber på, at der bliver skrevet under en i de nærmeste dage, og så kommer der et super fedt koncept der. Forhåbentlig, som, øh, vi, som vi glæder os rigtig meget til at, øh, at, øh, at, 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 at fortælle lidt mere om. Så, altså, det, er så lidt tilbage til hvorfor jeg fortæller de her ting det er så lidt for at forklare den måde jeg tænker på rent forretningsmæssigt og, og det vil sige, jeg ved godt det er en lille del af det nu er det på omkostningssiden, jeg vil meget hellere bruge øh, penge på at forkæle mine ansatte med god morgenmad ordentlige lønninger, øh, gode arbejdsvilkår, fleksibilitet øh, hvor de kan arbejde, hvor de vil Æh, de skal have den lækreste computer øh, at arbejde med og, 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 og så videre og så videre Altså, vi skal bo et, et, et ordentligt sted alle de ting vi jeg rigtig gerne bruge penge på. Det, jeg hader at bruge penge på, det er alle de der små dagligdags ting, ikke? Altså som, øh, det er sådan noget fakturering, for eksempel, det skal automatiseres. Øh, øh, folks indbetalinger, jamen registrering af det skal øh, automatiseres. Markedsføring skal i store dele automatiseres. Hele supportdelen er utrolig vigtig i, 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 en virksomhed. Altså, man tænker, nå jo, men altså, det, det, er jo ikke noget problem, vi support. Man skal bare huske, hver gang at man giver support, så spiller man til en kortere tid, øh, som betyder, at de taler dårligere om det. De vil meget hellere kunne finde informationer der på hjemmesiden, eller bare helt intuitivt øh, kunne finde ud af det. Altså, det er jo meget bedre at sende folk en sms, for eksempel med en reminder omkring nogle ting, en gang for meget, end det er, at folk ringer en gang for meget. For det, de skal ringe, det er, at det gør dem utrygge, irriterede. Det betyder, at du skal have en person, der sidder og tager imod en telefon som kunne sidde og tjene penge til dig på en anden måde, eller bare altså, ikke være der, og på den måde ikke være en omkostning for, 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 din forretning. Så mit råd til dig, det er egentlig, prøv at gå din forretning igennem på alle de små processer, og se alt det, der kan automatisere. Altså, jeg ved godt, at man tænker altid, jo, jeg har så travlt i dag, og, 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 jeg har ikke rigtig tid og sådan noget, men prøv at rive en dag ud af kalenderen på et tidspunkt, lås dig inde på kontoret, eller hvad med at mails, eller noget som helst andet, eller lad kunderne sejle en smule, hvis du kan det få en ven til at passe forretning, eller hvad ved jeg, og så gå tingene igennem, gå din mail igennem, går din messenger igennem, gå alle de beskeder, din virksomhed får igennem, alle arbejdsprocesser, kig, hvad er det for noget, du egentlig bruger din tid på, er der en anden form for, øh, er der en eller anden form for greb, du kan lave, for at gøre tingene bedre. Det kan være, at, at, at hvis du har en café, for eksempel, og mange af kunderne kommer og spørger, hvad er dagens ret? Jamen prøv at høre, så sæt et skilt op, der er mere tydeligt flere steder, hvor der står præcis, hvad dagens ret er. Altså for helvede, men jeg var på, og det er jo helt dårligt, øh, jeg var på en færge her for, for noget tid siden, og der stod spørg, spørg, hvad dagens ret er. Prøv at dig på en færge. Jeg kan ikke huske, om det var Bornholmer eller hvad det var for en. Det er også ligegyldigt. Altså, halvdelen af køen øh, i, i, i hvor folk der spurgte, hvad dagens ret var, det er jo fuldstændig fucking hjernedødt. Altså, det tager måske kokken fem minutter, og det kan, man, og det kan godt være, at man ikke er så god til at skrive, men det, så bliver man sgu nødt til at gøre det så godt, som man kan, og så skrive, hvad dagens retter er hængt op. Altså, jeg vil tro, at I, i køkkenet ville spare to til tre timer, og de vil også kunne, og, og, de to til tre timer på at sidde og svare hvad dagens ret på, så skal man huske på at alle dem, der går for gæv, så tænker, okay, jeg gider sgu ikke stå i 20 meter lang kø, øh, hvor jeg måske halvdelen af dem stod og ventede på at få at vide, hvad dagens ret var. Jeg ved godt, det er et karikeret eksempel, men det er et eksempel fra den virkelige verden, jeg oplevede for 3-4 måneder siden. Og i rigtig, rigtig mange virksomheder, om det er en café, eller det er restauranter, eller om det er øh, internetforretninger og andet. Altså klar, klar, god kommunikation til kunderne i produktet, i servicen, før folk køber, under folk køber, efter folk køber. Det kan være opfølgende mails efter, Hvis dine kunder efter at have købt dit produkt ofte får problemer med ting, jamen så send en automatiseret mail op, Øh, som sender øh, en, en, mail til dem efter en to-tre dage, der forklarer, der sender den manualen igen øh, i pdf eller hvad ved jeg, sådan. så hvis de nu har smidt den væk og forklarer dem her, at de top 10 årsager til osv. osv. På et tidspunkt i din EU vil vi minimere supporten. I stedet for at bare lave en FAQ, så lavede vi top 5 FAQ for hver side folk var på, og top, jeg tror det var top 15 sider, det vil sige der hvor man laver en faktur, der var man registrerer købsbilag osv. osv. For hver af de sider lavede vi en top 5 FAQ, sådan som noget i FAQ, var det ikke bare en generel en, det var simpelthen en for, hvordan man laver en faktur, og hvad der tilknyttede sig af ting og sager til den. Vi minimerede, hold nu fast, vi minimerede support i Dineo med næsten 40 procent. 40 procent. det vil sige, at vi, vi, i princippet kan man sige, hvis vi ikke har haft en enorm vækst, så har vi gået fra 10 supporter til 4 supporter, og så har vi givet kunderne en, en bedre oplevelse. Det er jo en fuldstændig vanvittig besparelse, samtidig med, at det er et enormt, øh, en, en enorm benefit for kunderne, at de kan hjælpe sig selv kl. 3 om natten, når de sidder ved at lave en faktur, i stedet for at de skal vende på vores fucking support øh, vågner næste dag. Så prøv at rive en dag eller to ud af din kalender, og så prøv at gennemgå alle dine processer, alt der, hvor du bruger tid, alt der, hvor dine medarbejdere bruger tid, alle de mails, alle de messenger, alle de telefoner og samtaler, alt. Be for eksempel dine medarbejdere, hvis du har nogen om at skrive de 10 ting, ned, som de oftest bliver spurgt om, og de 10 ting, de bruger mest energi på, så vil du opdage, ikke, at, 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 at måske med nogle måneders arbejde, det kan være, at du skal have nogle IT-folk ind og hjælpe dig, eller et eller andet, Den investering, vil du se, kommer igen så meget i øget omsætning og øget bundlinje, som jeg tror, det er løgn. Det er de nemmeste, absolut bedste penge, du, du, og du, er absolut letteste, du kan lave. Fordi det med at løfte omsætningen, og alt det der. Det kan være skidesvært, at måske et presset marked, men det at fjerne dine omkostninger og, og forbedre dine processer, det er en fucking no-brainer. Nå, nu gider jeg sgu ikke snakke mere. Kan du da rigtig godt? have en forrygende dag.